René, kan du egentlig huske den sang, du lavede til mig? Nej. Jo, jeg kan sgu da, så kunne du lide den. Nej. Hvorfor ikke? Fordi... lad mig komme back det her, daddy. René, du ligner lort. Hvad siger du? Ja, du er grim. Ej. Yo. Passer da til. Jo, det gør det. Nej. Fuck dig, din mor. Du ligner lidt noget lort. Du lugter, og du er grim. I det mindste bor jeg ikke i et spand, vel? Giv mig mere bas. Bas. Kan du huske historien om Bobby? Nej, hvordan var det nu, den var? Nu skal du simpelthen høre. Jeg ved godt, hvem du er. Du er Bobby. Ja, jeg er Bobby. Luller. Du skal komme til næste gang, som luller. Kim Zoe. Okay. Nej, det kan jeg sgu da godt huske. Hvor fanden min kælling hun var. Nej. Jo. Nej. Hun kaldte mig en fucking luder. Okay. Det er dit problem. Fuck dig. Hold så kæft. René, hun bruger blæ. Station. Spiser grød med en ske. Hvad fanden er det, gør det? Hvad fanden gør ikke det? Altså, du er fuck dum. Jamen, du er da en kralsaster. Fuck dig. Nej. René, nu hører du simpelthen lidt. Nej, jeg gør fucking ikke. Det er mig, der taler. Nej, prøv at høre. Det er min sang, ikke dit. Alt hvad du fucking ejer er mit. Inklusiv dig, din sokker, din sko, din hund, din kat, din fucking verden er min. Så nu lukker du røven. Se Kim, det er derfor du ikke skal fucking lave comeback. Nu ligger du her på hospice. Altså nu måske lidt hårdt, men det var fucking det værd, mand.